se det her afsnit. Det er ikke bare vi to. Eller med en kylling. Eller med en skraldespand. Det er grimt, det der hus, mand. Det er heller ikke der gravsted for en kylling. Det er min farm herovre. Det er min hvedefarm. Som hvor der er vand hernede. Jeg kan lige åbne. Der er træk det dernede, der gør, at hvis man for eksempel smider noget. Jeg sagde. Hvis man for eksempel. Okay. Hvis man smider noget, så kommer det igennem trækken. Og op i kisten. Og det gælder for eksempel også det her hvede, jeg er ved at plante her. Så se hvordan det fungerer. Når man trykker på den her knap, de der to automater derovre, de starter vand og slukker vand, og så høster vandet ligesom hveden og får det ned i den her rande hernede, hvor det så kommer op i trakten. Hvordan udtaler man det? Trakterne, ikke trakten. Og så bliver det fyldt op i kisten, og så har jeg hvede, og så kan jeg lave brød. Uendelig mad. Ja. Men det kan jeg lige vise et andet afsnit, hvordan vandet hvordan det ser ud, når vandet det høster hveden. Helt kig. Og tænker vi skal ned i vinbo. Kom Bo. Det er din skyld. Der er selvfølgelig sådan noget. Nu er den død. Nu kan jeg åbne den. Nej, lad nu være. Prøv lige. Zombier, lad være. Hop ud af den del. Du kan få noget rød kylling i stedet for det der gode kylling, jeg lige har lavet. Så kan du sgu lære det. Nej. Nu gør jeg. Prøv lige Bo, kom nu. Bo. Kom nu, Bo, hvor er du? Bo. Bo, hvor er du? Der er mange af. Bo. Nej, Bo, du faldt ikke ned i det hul, gjorde du? Slap dig.